Velkommen til uddannelsesmessen Ud i Fremtiden 2010. Først og fremmest vil jeg jo gerne sige velkommen til de unge, som messen retter sig mod. Det er de unge, der snart forlader folkeskolen eller grunduddannelsen for at skulle i gang med en ungdomsuddannelse. Jakob, der står der med brillerne og lærer på. Darling, so it goes. Some things were meant to be. Vi kommer fra Sydland og Refnes, og vi har blinde og svagsynede midler, computer og sådan noget. Og så I laver praktiske ting til folk, der er blinde? Ja, punktlæsning og alt muligt, spillekort med punkt på, og blindeskak og sådan noget. Vi er ikke en efterskole, vi er en værkstedsskole, og vi hedder Ørnehøj og ligger nede i Vordingborg. Jamen, hvad kan man hos os? Altså, man kan tage sin STU ned hos os, og vi har forskellige værksteder, som man kan deltage i. Vi har et smedeværksted, hvor vi blandt andet laver både stativer og en masse andre ting. Og så har vi et grønt værksted, hvor man har noget med at pakke og vedligeholdelse af grønne områder. Og så har vi et bygningsværksted, som er sådan servicering af bygninger. Og vi har et emneværksted, hvor det er mere skolefag. Og så har vi vores køkkenværksted. Er det ikke okay? Edelslettegård er en institution, der ligger i Vedbæk i Nordsjælland. Og vi har et STU-tilbud, som er på 3 år. Og der er selvfølgelig også mulighed for at være der i kortere tid, og vi kan tilbyde både som dagelev og som døgnelev. Og så har vi forskellige værkstedstilbud og det, der hedder almen undervisning. Vi underviser i dansk og matematik, i idræt og i IT og i spansk. Vi kan lave alt det, du lige netop har lyst til at lave. Så hvis det er det, fordi du har lyst til at komme ned og arbejde i bowlingcenter, så finder vi ud af det. Og hvis du vil arbejde på et værft, vi har jo skibsværft også, hvor man også kan komme ned og svejse og ordne gamle skibe. Okay. Altså det er noget, de andre ikke har ved jer. For unge, som er træt af bøger og som er træt af at gå i skole, så kan man komme på smedeværksted og træværksted. Og man kan komme i gartneri og i kantine og rengøring. Og så er det lidt mere arbejdsmarkedsrettet end almindelig skoleuddannelse. Jakob, der står der med brillerne og lærer på. Jeg kommer fra Produktionshøjskole, Klemstrupgård, og jeg er lærer på STU-linjen, hvor vi har IT og kreativitet som vores hovedlinjer. Så har vi en EGU-vejleder med os, som fortæller om erhvervsgrunduddannelsen, hvis man er interesseret i dem.